Hej, jeg hedder Erika, og jeg er folketingskandidat for Radikale Venstre. Jeg er uddannet sygeplejerske og har lang erfaring med ledelse. Du skal stemme på mig, fordi jeg vil arbejde for en ny regering. Jeg vil arbejde for en ny regering, som fører politik med hjertet og som sikrer os igennem den økonomiske krise. Den nuværende regering er slidt op efter deres lange partnerskab med DF. Jeg vil dog bryde med blokpolitikken og sikre, at vi laver brede forlig i Folketinget hen over midten. Jeg har tillid til dig, og jeg ønsker mig mindre bureaukrati og kontrol. De offentlige midler de skal bruges til de serviceydelser, vi har brug for til børn og til ældre og til handicappede. Og til at lave nogle velfungerende skoler og til at sikre sygehuse, vi kan være trygge ved. Jeg har en lang erfaring som sygeplejerske og leder, og det gør, at jeg kender hele det offentlige område rigtig godt. Udover det, så vil jeg føre dialog med de mennesker, der ved noget om tingene, så vi laver lovgivning, der giver mening. Vi skal også turde gå nye veje og være først med noget af det nye. Jeg vil være med til at gøre Danmark førende inden for økologisk produktion, og vi skal igen være frontløbere med hensyn til udvikling af grøn teknologi. Jeg vil selvfølgelig også repræsentere hele Midt- og Vestjylland i Folketinget. Du kan stemme på mig i hele valgkredsen.